Jeg vil sige tusind tak for udfordringen, Thomas. Det er altid rart at få sådan nogle søde tanker fra dig. Læs lige den der. Jeg vil sige, at jeg tager imod en udfordring selvfølgelig. Donering er på plads. Nu vil jeg give stafetten videre til 3 andre. Den første er Baran Sari. Baran, du har behov for nogle udfordringer. Jeg synes ikke, du får udfordringer nok. Så er det Alireza Samini. Alireza, du stresser rigtig meget, så jeg tror, det er en god ting for dig at køle lidt ned. Og til sidst, Peter. Peter, jeg ved godt, jeg ved ikke hvorfor, men du kom bare i mine tanker lige pludselig, da jeg fik den her udfordring, så tænker jeg, den skal du have. Og jeg ved godt, det er starten på en krig, og jeg får nok tilbage igen, men den tager vi, Peter. Så her, min kære hustru har sørget for is, koldt vand, det skal være koldt, så den går vi i gang med. Så er vi lidt rundt. Der er masser af vand, der er rigeligt. Så nu gør vi det.